Når du skal bidrage med digitale produktioner til SkoleTube-kanalen 20 meter Odense Historie, så kan du enten vælge at tilføje medier eller uploade medier. Hvis du vælger tilføje medier, så får du en oversigt over alle de produktioner, du allerede har uploadet til SkoleTube. Dem kan du så vælge og lægge ind i SkoleTube-kanalen. Hvis jeg nu vil have den her ind på SkoleTube-kanalen, så vælger jeg den her, og mere behøves jeg sådan set ikke at gøre. Hvis jeg går tilbage til SkoleTube-kanalen 20 meter Odense Historie, så kan jeg se, at den ligger der allerede. Hvis du vil tilføje medier eller filer, som ligger på din computer eller på din iPad, så kan du vælge Upload medie her. Her kan du uploade en hvilken som helst filtype fra din computer eller din iPad. Jeg klikker på Upload her og giver det en titel og en kort beskrivelse. Og så skal jeg lige udpege filen hernede. Jeg vælger det billede her og vælger åben. Og så skal jeg lige huske at vælge, hvilken kanal den skal ende at ligge på. Og det er den her, der hedder 20 meter Odense Historie, som jeg er medlem af. Og så klikker jeg udgive medie på SkoleTube. Sådan, nu kan jeg se, at mediet det ligger på mit SkoleTube. Og hvis jeg klikker på mit SkoleTube her og går til mine kanaler og vælger 20 meter Odense Historiekanalen, så kan jeg se, at nu ligger mit medie her.